Fortsæt. Ja. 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 Filmer vi igen nu? Yes. Det gør vi. Ja. Ja. Der var lige en lille midlertidig afbrud, som vi andre overhovedet ikke har nogen anelse om, fordi at vi har en knap, der hedder pause. Men skal jeg bare se her. Som en true professional smører han lige området ind i vaseline, så det ikke bløder for meget, så man har bedre glid i tatoveringsmaskinen. Ja. Yeah. Og så rører vi herop og døber i lidt farve her. Sådan der. Hvis det er, så kan du altid lige tørre spidsen af. Fordi der sidder rigtig meget lort udenom os, som bare generer. Sådan der. Så prøver vi igen. Lad os se, så er vi sgu nået til i dag her. Starter med den tværgående. Den sværeste. Nej, det er nok lidt noget lort. Ja, det er det. Start med en af de lange der. Ja. Jeg starter med begge de lange, og så laver den tværgående til sidst. Kan du se det, når du lige tager den af, så har du meget mere kontrol over det. Du kan faktisk se, hvor du tegner, ikke? Ja. Sådan der. Ja, den er sgu okay, ikke? Der blev lige sådan et hjertestop. Der er lige en lille... Der var lige et hjertestop i midten der. Sådan er det, men helt skidt er den af. Så kører vi den anden vej her. Det er godt, det er ude på stregerne, men så bliver det sådan mere lige. Ja, det er lige meget. Det er lige meget. Det bliver mere lige i hvert fald. Det er fint. Det er fint. Jeg er rimelig god til at lave de der lige streger. Det er du da, det kører. Når man tænker på, at jeg aldrig nogensinde har gjort det før, Ja. så skal jeg klare det meget godt. Helt sikkert. Så mangler han bare lige tværfætteren her, og så er vi på sidste bogstav. Ja. Jeg tænker bare, at der mangler et udråbstegn i bunden eller noget. Jamen, jeg sad også og tænkte på det. Ja. Så laver vi et stort fedt udråbstegn, der er sort og rødt i midten. Så er vi hjemme, mand. Det er sgu i orden, det der, mand. Lad os se på den. Se der. Sådan ser det ud, ikke også? Det er en førstegangs tatovør. Ja, det er man med i orden, det er. mand. Jeg har en fremtid i det her, det har du. Det har du. Det tror jeg sgu. Nå, du gør det altså ikke så slemt. Hun kommer altså selv heller. Det gør hun simpelthen til dig. Det er helt utroligt. Jeg er heller ikke kvinde. Det er du ikke. Nej. Jeg er ingenting. Det er du ikke. Nå. Du er et 0! Jeg synes altså ikke, du ligner en kvinde. Det gør du. Det synes jeg. Det er du ikke. Det er også The Force, du har gjort nu. Det er hvad? The Force. Ja. Jedi-ting. Altså, hvis du ikke er en kvinde, Jeg er ikke en kvinde. Jeg er ingenting. Jeg eksisterer ikke. hvis du ikke er en kvinde, så er du i hvert fald en køn dreng, må man sige. Tak skal du have. Ja, du er sgu en dejlig dreng. God dreng. Du er god dreng. Du er god dreng. God dreng. Skal jeg patte dig på hovedet? Pat. Patte. Nå. Så. Så er det den sidste her. Kører han. Nej, okay. Sådan der. Sådan der. Stille og roligt, mand. Sådan der. For dybt! Nej, det er der ikke noget, der hedder, mand. Så der. Den er smuk, den streg der. Prøv at se også, så blev den lige lidt tykkere end de andre. Også. Du har garanteret ikke været dybt nok på de andre. Det skal jo gå ondt at blive tulset, ikke også? Nok også, når man laver det selv, så er det nok sådan lidt... Ja, man holder lidt igen. Man Ja. sidder ikke bare og møger lortet ned i benene på sig selv. Ej, Det er sgu altså lidt svært. Men jeg synes, jeg er blevet... Jeg klarer det rimelig godt. Du slipper godt for det lort der. Det synes jeg klarer det rimelig godt. Det gør du. Det er jo lige streger, det Det er sgu i orden. det er my business. Det er det. Så. Jeg kan godt lide, at når man starter maskinen her, så er det samme tonart som i sangen. Det er det. Det er fordi, det er Guns N' Roses, der har opfundet tatoveringsmaskinen. Det er den perfekte toneart. Det er... Men der er jo nogen, der er begyndt at køre med de der rotary-maskiner, der ikke larmer. Det vil jeg slet ikke kunne. Altså, Der er maskiner, der ikke larmer. Det er, i stedet for at de kører på strøm, som den der gør, det er strøm, der får den til at knalde op og ned. Det er derfor, det larmer så meget. Ikke snakke. Høre. Lytte. Så skal du heller ikke tatovere, eller? Jo. Nå. Så skal du ikke sidde sådan der, imens.
den er fed, den der. Ja. Elsker den, mand. Så bliver der kørt igen, tror jeg. Og så bliver der tørt. Så jeg skulle lige ud den der, Mika. Prøv at se der. Det er fandme i orden. Det er sgu i orden. Det var bedre og bedre. Ja. Det gør man. Men det er også fordi, så har du vendt dig til det. Du har vendt dig lidt til smerten, og hvordan det føles, når du gør det selv. Og lige så kører det bare. Altså. Og det bliver den sværeste, den her. Nej, den er fin. Du har styr på det. Skal vi have en gang til? Jamen, det tør jeg først, man. Okay. Prøv at se, den er fin, man. Er den det? Det er den da. Skal vi have en gang mere over? Det kan du bare gøre, så bare lave en streg helt opad nedunder. Så den bliver lidt tykkere. Lad os se, hvad blev det til? Så lige der, mand. Meget bedre. Meget Det er bedre. kraftet med i orden. Sådan der. Ja, men dog. Yeah! Så har vi så her det færdige produkt af Marks første self-made tattoo. Oh yeah! Det er sgu i orden. Med tryk på hovedet. Det er sgu yeah. Enten så skal du have et udråbstegn eller 3-4 prikker efter dig. Sådan, yeah. Yeah. Ja. Helt sikkert. Jamen, tak for i dag. Ja. Næste uge tatoverer vi en elefant. Husk at kigge med. Ja. Det er kl. 20 på DR2. Sådan skal det være.